duftede godt. Hvad duftede den af? Svamp. Han duftede Carl Johan. Ja. Fordi Carl Johan, den er ikke langt fra den her. Kan du forklare lidt om den her pergolator? Det er en pergolator, ja. Vann i. Her er det et rør. Vannet, når det koker, så presses det opp gjennom røret. Og så setter vi på røret en slik sil med kaffe i, og et lokk som det også er sil i. Sånn settes opp i røret, hvis jeg treffer. Sånn. Så når det da koker, så kommer vannet opp gjennom røret, slår seg opp i korken og drysser over kaffen. Så når det da har sirkulert noen 10, 15, 20 ganger, så vil vi se at kaffen begynner å få farve opp i røret her, og da kan vi se når kaffen er ferdig. Og så blir den ekstremt mye raskere ferdig når vi har tent på gassen. Kan noen gi meg fyr? Vær så god. Thank you. Fem minutter fyr hvis jeg kan det. Så når den flyver, så får jeg det stå. Hvis du filmer i slow-mo, så filmer jeg almindelig. Ej, hvor er den mærkelig. Det er derfor, den er død, jo. Ej. 3, 2... Ej. Ej, den er altså mærkelig, den her. Hei! Hallo! Da er det oppbud. Mine rockstraps. Oh, shit. Er du glad for dine rockstraps? Veldig. De funker hur bra som helst. Rett og slett. Wow. Så der. Og det er dit første klistermærke, du sætter på? Yes. Et MC-eventyr klistermærke. Så er endelig tiden kommet. Det store øjeblik. Det store, store øjeblik. Tusen tak for den turen. Jamen, det var helt klart på vores side, der det er os, der takker. Det passer jo fantastisk der. Sammen med det norske flagg. Ja. Ja. Så det er det norske flagg? Det er det norske flagg. Det er det svenske flagg. Vi har mindre sex i Sverige. Ja. Ja. Thank you.
Ja, nu er vi jo nået til det punkt på vores tur, hvor vi skal sige farvel til vores kære nordmænd, som vi har fulgt de sidste par dage. Eller flere dage. 3 dage. Og 4 dage. Det er rigtigt, 4 dage. Og det har været jo kæmpe bra, eller hvad den hedder. Kæmpe godt. Kæmpe godt. Og det har været hyggeligt. Men nu må vejen skilles, og de vil køre hjem til Oslos egen, hvor de bor. Det har været så hyggeligt. Mysigt. Det har været bra. Det har været bra. Tak for invitationen. Ja. Det har været nogle nydelige dage. Må du komme, Sven Inge? Få gode dage med jul, eller i hvert fald en god dag. Ja. Det må man gjøre, ikke gråte. Det skal vi klare. Vi tar det hjemme på kammerset. Ja. Vi tar det når vi kjører herfra. Ja, det blir jo verst for dem. Ja, ja. Det er vi som drar. Ja. Men I må ha det riktig godt. Takk til samme. Håper vi kan gjøre det igjen snart. Det blir nødt til å takk for nå. Veldig hyggelig, altså. Rigtig, rigtig dejlig å møte jer. Takk for nå, Allan. Selv tak, det var riktig godt. Og som du sier, det gælder jo bare om å kontakte hinanden. Vi ses igjen. Så kan man ta på tur sammen. Dejlig å møte dig. Lige måde. Åh, så skønt, Inge. Tak for en gang. Det var rigtig hyggeligt. Hvor lønne gør vi sidst? Ja, veldig hyggeligt. Kæmpe hyggeligt. Det var det. Kæmpe hyggeligt. Tak for nå. Ja, i lige måde. Tak for nå. Og kør forsigtigt. Det skal vi gøre. Og hils familien. Det skal vi gøre. Husk offroad. Tak det samme. Mere offroad. Mere offroad. Ja. Yes. Ja. Selvfølgelig. Skal vi... Ja, lige pakker på. Pakker på? Ja, det er vi. Så fik vi sagt farvel til dem. Ja. Og goddag. Ja, og goddag. Og goddag igen. Men det var sgu da vildt nok. Det var mega vildt. At have sådan nogle nordmænd med på tur. De er jo skide flinke, ikke? Jo. Ja. Vi kan godt lide dem begge to. Ja, i hvert fald. Og det er jo første gang, jeg mødte dem. Ja. Men altså, det er bare... De er så fantastiske mennesker begge to. I hvert fald. Så det var en fornøjelse. Det var en fornøjelse. Ja. Hvad skal vi lave nu? Vi skal købe ind. Vi skal købe ind til aftensmaden. Ja. Og så skal vi køre lidt grusvej. Det skal vi, ja. Lige efter vi har købt ind. Ja. Og så skal vi tilbage til campen. Ja. Og scoute lidt måske. Scoute lidt. Lige finde ud af, om der er nogle gode veje, vi skal ud og køre offroad på. Ja. Det skal vi jo. Nu var det god vejr, ikke? Jo. Det er stadigvæk godt vejr. Ja. Ikke alt for varmt nu, når skyerne er kommet over. Det er også dejligt. Ja. Men det skulle blive varmere i morgen, vist, tror jeg. Ja. Et par grader til. Så er stadig med os. Lad os finde Christian. Jamen, jeg er jo lige her. Så stille bag kameraet. Lad os gå. Kom i gang. Jeg troede, det var en statue. Det var han lige der, jo. Ej, stop nu at filme. Lad os finde Christian. Skal jeg hjælpe dig? Thank you.
Og det er faktisk kørt forkert, fordi den vej, vi skulle se, om den kunne, om vi kunne komme fra den her vej ned til den der vej via den der gangsti. Ja, så okay. Vi skal lige tilbage, og så til venstre. Ja, og så ned til den rundkørsel, der, den, det stoppested der. Ja. Og så se, om det er muligt at køre der. Lad os gøre det. Fordi jeg kan ikke se, at der skulle gå en vej videre. Altså den her vej... den der er stiblet. Den her vej nede, den kan jeg ikke se på min GPS. Nå. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan se den? Ja. Ja. Det er der sådan set heller ikke på dit kort. Men altså på det her kort, så står der, at det er der jo. Ja. Det er jo igen for en at køre derned og tjekke ud og se, om der er det tænker jeg også en lidt, vej. Altså. Til højre eller venstre? Lige pludselig nu her, så deler vejen sig af to, så Andreas han har lige kørt i forvejen af stien til højre, eller traktorsporet til højre, for at se om det er den rigtige vej. Og så vil han fortælle os, hvad vej vi skal. Hvad så, Andy? Der kan vi heller ikke komme med. Der ligger klar. Du bliver nødt til at vende om. Du bliver nødt til at vende om? Ja. Skal drejes. Den vej, ja. Sådan der. Yes. Nå, kom. Sådan der. Og den anden vej. Prøv lige at holde fast i den. Her er den anden vej, jeg har. Ja. Kæft, var det bare for at vende en motorcykel det stykke? Ja, det er jo... Er det en anden måde, der er bedre? Det har jeg altid gjort selv. Den vej, ja. Alt, hvad du kan. Sådan. Oh, fucking hell. Hjelm med. Tag din hjelm med. Det er ikke behageligt det der, men når man ikke kan nå jorden. Nej, man kan overhovedet ikke nå noget. Altså, det er bare at skidt ud på den ene side, og så helt ned. Men hvis den væltede den vej der, og I ikke stod der. Nej, men vi holdt balance med den jo. Ja, den kunne ikke vælte, fordi vi stod der. Så er det der. Så er det bare mig. 1 kilometer længere om. Kom så. 1 kilometer. Ja, okay. Det er jo fuldstændig sindssygt, hvis man skulle igennem det her. Jeg har prøvet at gå længere op og kigge. Den der bassplate, den blev jo ramt flere gange, da jeg kørte over her allerede. Jeg har prøvet at gå længere op, det bliver endnu værre. Eller bedre, eller hvad man nu skal sige. Ja. Ja, på den anden side. Kan du tage fat der i stedet? Tag på den vælter. Så er du lidt over lige spor her. Perfekt. Jeg har den.
Ja. Prøv at tage lige lidt længere derop. Ja, men vi kan godt se det der. Den stentersten, den vi aldrig nogensinde kunne komme over. Jo, men den er ikke nogen sten. Det er bare... Jo, det er et problem. Nej, den der. Ja. Ja, men det er over i det her spor. Men det er derop problemerne begynder. Ja. Ja, det er bare hjemme af. Vi kan ikke... Det er alt for vildt, det her. Ja. En traktor. Ja. Det er fra en frisk svensk brønd. Christian, hvad laver du? Så dans. Det her, det er første lektion i bålteknik. Hvis man skal have et bål, som giver mange gløder, så kan man lave et bål således her. Man kan have, hvis man har noget tørt brænde, så kan man lægge det nederst, ligesom den her lille bund her. Og så bruger jeg selvfølgelig en til den ene side og en til den anden side, så der kan komme rigtig meget luft i. Og det er jo det, vi gerne vil have. Luft, luft, luft. Det jeg tænder op med, det er simpelthen bare almindelig birkebark. Og det vil jeg gøre sådan her. Det birkebark, det har simpelthen så meget olie i sig. Nu ligger den der. Masser, men det er kun birkebark, vi har her. Så gør vi det, vi lægger den på. Den på. Den på. Den på, og så kan vi lægge et til lag modsat. Vi skal lave godt madkomfur. Så har vi brug for nogle gløder. Ingen kvist, ingenting, og birkebark, det er altid klar til at blive tændt. Svampe, spæk, vildsvinepølser og hvidløg i stegt i andefedt. Det er eddermame godt, det der. Vi er ude at gå tur, og vi har lige hørt en advarsel fra nogle fugle. Er der måske et rovdyr i nærheden? Vi har set et kæmpestort elspor. Og vi har fulgt dem. Så måske er den lige bag næste sving. Og hvis ikke den er der, så kan det være, at der er los eller bjørn for det, eller ulv. Det findes her i området. Nej, men det er damen der, som I mødte i dag, der var ude, og de hiker her. De kommer også fra Danmark.
hun fortalte, at der også er los her. Det vidste vi faktisk ikke. Lad os gå ud i skoven. Mm. Vi er derude allerede. Ja. Lad os komme tilbage.